Vi taler meget om digitalisering. Med buzzord som disruption, platformøkonomi og eksponentialitet. Men det er ikke så kompliceret, som det lyder. For digitalisering betyder bare, at vi gør tingene på en ny og bedre måde. Og hverdagen i mange virksomheder er allerede digital. Fra arkitekt- og advokatkontorer til bryggerier og bilforhandlere. Maskiner, der klarer de farlige opgaver. Viden, der deles. Og tog, der ikke behøver en fører for at køre. Digitalisering sker overalt, i hele Danmark. Der er for eksempel en entreprenørvirksomhed, som bygger et supersygehus i Aalborg. De har bygget det virtuelt, før de bygger det i virkeligheden. Det gør de for at minimere kollisioner i byggefasen, for at øge produktiviteten og for at alle kan se, hvor byggeriet er på vej hen. I Brædstrup, hvor der produceres sand, kan hele fabrikken styres fra en bærbar computer hjemme i sofaen. De bruger robotter til alt det tunge arbejde, så menneskene kan fokusere på de komplicerede opgaver. Og i Lunderskov har en dynefabrik automatiseret alt, hvad der automatiseres kan. Med sensorer, teknologi og en masse data skaber de fremtidens intelligente dyner, så vi alle kan få en bedre søvn. Med digitalisering kan vi øge vores konkurrenceevne i alle de danske virksomheder. Lad os tænke kreativt, gribe de digitale muligheder og gå forrest i udviklingen, så hele det danske erhvervsliv kan blive til et digitalt erhvervsliv.